Stenene, der ligger her. Og så det der er noget beton i, det skal selvfølgelig ikke bruges. Det er meningen, de skal graves ned mellem det her. Foran her. Foran der. Mellem. Primært fokus på det forreste område her. Og de store rødder, I kan se, de er ved at komme ind. Og så sekundært heroppe. Der skal vi have gravet stenen ud. Det er ikke fordi, jeg synes selv, det er sjovt at køre på de her rødder. Men de bliver også bare højere og højere. Der er 2 flotte træer for her. 3. Som vi ikke har lyst til at ødelægge. Så vi skal lige have beskyttet de rødder der med nogle sten. Stykket her, vi lader grus på. Det er stadig meget vand i. Jeg har sat en skraber her. Så når man nu kommer forbi og kan se, at der er ved at komme dybe spor i, så kan man lige tage skraberen og skrabe op mod højre. Og frem eller tilbage. Det er meningen, at det skal være højst til højre og hælde mod venstre. Og det bliver et eller andet sted her omkring, der kommer til at være en lavning. Så det vand, der skulle blive fanget, det skulle gerne ryge ud herover. Det er lavere der. Og der er faktisk en hældning mod venstre hele vejen. Og der kan man lige tage skraberen og lige gøre det pænt igen, indtil det bliver kørt rigtig godt fast. Når det er kørt fast, skal vi selvfølgelig have lidt af det her muld, der ligger herover på, lige trukket henover, så man ikke længere kan se gruset, så det bare bliver et kort, flot stykke. Det nye hop, markeret med rødt, kommer ned her. For at folk ikke skal være i tvivl om, der er sket en ændring på sporet, har vi sat røde flag. Så ved man i hvert fald, der sker noget. Der er en der er lidt overrasket. Der har for meget fart på. Det er et mellemhop. Det kan også køres som et drop. Det er cirka knæhøjde højt. Hældningen passer cirka med hældningen nedunder. Så den kan bare køres direkte ud. Skub cyklen en smule frem. Men ellers, hældningen på det her stykke passer cirka med hældningen på landingsstykket. Cirka. Landingsstykket, det er lidt stejlere. Tyngdekraften er jo også når at trække ind, man lander. Men det er i hvert fald det, det udregner efter. I stedet for, at det er et hop, der hælder opad, så hælder det faktisk nedad hoppet. Det kan man også se hernede fra. Således, at man får en dejlig, smooth landing. Lad os tage stykket hernede lige til at kigge. Fordi vi nu har fået de her ekstremt fede sving, og vi har 2 lækre hop her nu, så har der været ønske om, at man kan træne det igen og igen og igen. Og i stedet for, at der opstår piratspor til højre og venstre, så kan man nu køre ud her. Hen, op ad kædespringerbakken, og køre let drop, svært drop, det skal vi få med. Svært drop, rundt her igen, ned, rundt, kædespringerbakke, op ad kædespringerbakken, kør det lette hop, op ad rødderne, kør det svære hop. Eller man tager de der nye dejlige kurver, vi har lavet, som vi lige går op og kigger på. Det er den nye B-linje, vi har lavet heroppe. Den her, den gik jo direkte ned ad faldlinjen, så I kan se, der er masser af breakbumps på dem, fordi folk de bare bremser i vildskab. Håbet med hoppet det her, det er, at vi sorterer de værste fra. Så dem, der nu bremser ordentligt, det er dem, der kører ned ad der. Det nemmere kommer så nu, vi har lavet sådan, at der er intervalrunde, man kan træne på det. Så får vi nok også nogle nyere dernede, men det er jo... Alle skal jo lære. Ny B-linje heroppe. Rigtig, rigtig fed. Kommer rundt i nogle lækre sving. Stærket med 5 grader jordsand. Ned her endnu en gang. Mega lækkert. Man ligger super godt her, når man kommer rundt. Ned. Ud, vand ud der. Op igen. Rundt i kurven. Det føles super fedt, når man kommer ned her. Det føles ikke så fedt, når man lige skal ud og ramme den her, ikke i 90 grader. Heldigvis. Men derfor er der nu lige kommet sådan en lille retainer wall her. Eller lad os bare kalde en lille kant til at køre af på. Så når man kommer i fuld fart herfra, behøver man ikke længere bremse meget der. Det går lidt opad for at få farten af. Det er meningen,
Ind på den her. Bum. Drej rundt. Sigt efter linjen. Lige derovre. I stedet for at køre ind på sporet igen. Det bliver noget akavet noget at komme herind. Og så rundt i den her. Sigt i stedet for. Efter linjen her. Det ville have været fedt, hvis den faktisk lige var rykket lidt længere ud. Men det retter jeg kraftigt med i dag. Men I kan godt se, hvis den havde været lidt længere ude, så har der været en rigtig god linje inde på her. Hvis man kunne skudt ud. Cirka her omkring i stedet for. Sådan der. Sådan er det, når man er inde i vand, og det så lige må lave. Indtil videre, så bliver det sådan her. Så må vi holde en mindre sport af, hvor vi lige kan flytte væggen lidt. Nu er træer i jorden der i hvert fald. En sidste ting det er, hvis man nu er svingende, man gerne vil træne, så når man kommer ud af svingene, så kan man selvfølgelig også lige fortsætte forbi her. Så er man rundt, så kan man køre op igen, kædespringerbakke, let drop, svært drop eller de nye sving. Eller man kan fortsætte ned i vores forstærkede sving hernede, der var kørt i smadret. Jeg ved ikke, om I kan skimte det igennem der. Gør man det, så kan man jo bare køre rundt her, det kommer der en video af her bagefter. Op igen, tilbage af familieruten deroppe. Og køre den her strækning igen og igen. Så der er masser af muligheder nu for at øve tekniktræning herude. Uden at man ødelægger noget ekstra. Wow!